Hej så sammen, det er ham her, og beklager, jeg har ikke lavet video i så lang tid. Det er mest fordi, at jeg har haft lidt travlt med mit liv. For det første, så skal jeg have et kørekort. For det andet, så har jeg lidt for mange lektier for. Og for det tredje, så har jeg faktisk tænkt på at lave en ny form for tv-serie sammen med en ven. Men det vil jeg fortælle lidt nærmere om bagefter. For det første, så lad mig lige starte forfra igen. Jeg er i gang med at få et kørekort, og jeg er faktisk snart færdig med at få det. Jeg tror, jeg skal til køreprøve næste måned, altså december måned. Så hvis jeg får det kørekort der, så er jeg faktisk lidt en overraskelse til jer. Så kryds fingre for, at jeg består. For det andet, så var det, ja, lektierne, det var for mange, og at skolen der har sådan taget lidt meget på mig, at så jeg ikke kunne have fået så meget tid til at lave videoer. Og den tredje ting, det var, at jeg var i gang med at lave en hemmelig video, hvis man kan kalde det på den måde, sammen med en ven, hvor vi skal lave en tv-serie en gang hver uge, hvor vi laver en video for bare sådan for sjov, for eksempel en eller anden form for film, eller videoblog, eller spændanmeldelse, eller en eller anden tur med politiet, eller sådan noget den stil. Eller måske en interaktiv video, det ved jeg ikke endnu, men det er i hvert fald prøve at finde ud af. Og vi har også lavet en streaming side, den vil jeg ikke helt lægge ud endnu, fordi at, vi har ikke lagt så meget i den. Men jeg skal nok lægge den ud et eller andet sted her på skærmen, når at, den er færdig. Ellers så laver jeg en ny video til det. Men det ser vi på. Når jeg, så her på, her, så har jeg faktisk oplevet meget her på det seneste. For det første så har jeg været ud ved Fødevarestyrelsens Vestegn, hvor vi så igennem mikroskoper, bakterier og sådan noget der. Det synes jeg i hvert fald var meget sjovt. Og så har jeg, så var der sådan en form for realisere din drøm fremlæggelse ting, hvor er det, der også en guitarist med. Han hed Allan Øster, et eller andet, kan jeg ikke huske. Men det var noget af den stil. Og jeg synes i hvert fald, han spillede virkelig meget. Han spillede virkelig sejt. Det var virkelig godt klaret. Og jeg havde også tænkt på at måske realisere min drøm via det her. Altså lave videoer hele tiden og så tjene penge på det. Måske, det ved jeg ikke. Ellers så laver man i hvert fald på sjov på et tidspunkt. Lige nu i hvert fald. Og jeg har også lavet en blog. Altså hvis I ikke har lagt mærke til det, så er der kommet rigtig, rigtig, rigtig meget på bloggen. Altså der er videoer, der er links til forskellige gratis sider, der er, programmer. Og så har jeg også skrevet nogle forskellige ting, jeg oplever i livet, som jeg synes i hvert fald er sjovere at se. Eller er sjovere. Så jeg håber, at I vil se på min blog, fordi der er der rigtig meget. Altså i stedet for hele tiden at se på min YouTube-bruger, så anbefaler jeg virkelig, at I kigger på min hjemmeside eller blog hernede. Og Og så har jeg også lavet musik, hvis I ikke har lagt mærke til det. Hvis I går på min blog nemlig, så har jeg lavet musik. Og inde på bloggen, der er sådan en menubar herude. Og derude, der kan man så se, hvor der står Newgrounds, altså musik, hvor jeg har lavet musik. Og det er så mere eksperimentmusik, men jeg synes i hvert fald, I burde tjekke det ud, fordi det kan godt være, at I får en inspiration ud af det. Og der var vist mere at sige. Så, peace! Nu har jeg glemt lige at sige, at når nu vi er i gang med at lave vores tv-serieprojekt, så tænker jeg på, om du kunne give et navn til vores projekt, eller til vores tv-serie. Den anden fyr hedder så Steffen, hvis det kan være til nogen hjælp. Men find på et eller andet navn til vores serie. Og hvis den bliver god nok, så kan vi måske lægge den på YouTube her. Ellers så bliver den bare ved med at blive på den der streaming-side der. Bare læg den i kommentarerne, eller skriv jeres forslag i kommentarerne, eller inde på vores min mail i hvert fald. Eller inde på min blog. Det ligger dernede alle sammen. Så den her gang siger jeg peace, og vi ses.